Jeg hedder Tore Laxerfoss, og jeg underviser i bioteknologi både på linjen for matematik og linjen for idræt. Det er fællesfag for de to. Jeg er uddannet biokemiker, har arbejdet som forskningsassistent og som forsker, og så skiftede jeg sådan lidt retning og har arbejdet rigtig meget inden for formidling og undervisning af biokemi og anatomi og fysiologi og sygdomslære. Jeg har haft min egen skole, brugt meget tid på at skrive artikler, er vant til at undervise, og jeg har fundet ud af undervejs, at det var det, jeg skulle. Bioteknologi handler om at lære om det normale. Lære om, hvordan celler, hvordan kroppen fungerer, hvordan bakterier opfører sig, og hvordan ting vokser i naturen. Det lærer man meget grundigt, men så lærer man også bagefter at finde ud af, hvordan kan det her ændres? Hvad er biodiversitet egentlig? Hvad er gener? Hvordan kan vi splice med gener? Hvordan kan vi arbejde med forståelsen af at gøre ting bedre eller gøre dem anderledes? Og er det altid en fordel? Man kommer til at arbejde med bakterier, ikke under fingrene, men i hvert fald, at man gensplejser dem, så de kan lyse grønt under UV-lys. Undersøge en å, komme ind på Københavns Universitet og se på nogle gener derinde og undersøge, om de har lavet deres arbejde ordentligt. Der er faktisk næsten ikke de ting, man kan med bioteknologi. Jeg vil helst, at der er så lidt røv i sædet som muligt. Jeg vil godt have, at man lærer at arbejde i de grupper, man er i. At man lærer forsen af, hvad andre kan eller ikke kan. At man lærer at formidle, så andre kan forstå det. Og at man lærer at følge en proces til ende. Sådan at hvis vi starter med at undersøge for eksempel oliespisende bakterier, hvad er det, de kan? Hvordan stiller vi projektet op? Hvilke kriterier skal der være for en succes, og hvordan finder eleverne selv ud af, hvad det er, der skal undersøges? Er det salt, pH, vand, temperatur eller noget andet? Så jeg vælger at støtte undervejs frem for at dirigere undervejs. Og så vil jeg helst have, at vi kommer så meget ud som muligt. Når man er ved at være i 3.G, så træner vi op til eksamen. Den skriftlige eksamen er på 5 timer. Det er 4 opgavesæt, hvor man skal løse de 3 af dem. Så jeg bruger meget tid på at træne opgaver og lidt flere opgaver, så man er bekendt med ordlyd og hvordan det skal løses. Kommer man op til den mundtlige eksamen, så er det en 24 timers eksamen. Det vil sige, at du kommer ind og trækker et spørgsmål, som du egentlig har set i forvejen. Du får materiale til spørgsmålet, hvor materialet er ukendt. Går hjem, forbereder dig i 24 timer, kommer tilbage og har en 20 minutters eksamen, hvor jeg sammen med en sensor spørger om nogle ting, men hvor du inden det har fået lov til at lave en fremlæggelse af, hvordan du har forstået det her materiale. Jeg hedder Helena, jeg går i 3.B, og jeg har matematik og biotek. Jeg hedder Gustav, jeg går på biomatlinjen, jeg går til X, og jeg går på 3. år. Jeg var oprindeligt kommet til jer, men jeg fandt den her mere spændende, og den var lidt mere social end kommet. Jeg har valgt studieretning, fordi jeg synes, at biotek er mega spændende, og så kan jeg også super godt lide matematik, og så kan jeg godt lide den her måde at arbejde både i laboratoriet og have noget teoretisk. I biotek der er det sådan en blanding af noget teoretisk, fremlæggelsesagtigt af læreren, og så opgaver og en masse laboratorieforsøg, altså rapportskrivning. I biotek har vi meget laboratoriearbejde, hvor vi undersøger celler og mikroorganismer, men har også lidt teori ved siden af. I matematik der er det jo matematisk stof, teoretisk stof, man gennemgår og laver udregninger. Du får noget erfaring i laboratoriearbejde, og så samtidig får du en bedre forståelse inden for kroppen og den opbygning, du har. Så dine celler, hvordan de fungerer, hvordan kroppen fungerer, hvordan naturen fungerer og alt sådan noget. Jeg arbejder i et laboratorium, lærer en masse forskellige metoder at arbejde på, og skrivning og forståelse af faglighed. Jeg synes, vi skal vælge biotek, fordi det er den her meget, der er meget forskel på de forskellige ting. Vi laver alt muligt forskelligt, så det er ikke kedeligt, fordi der er både teoretisk viden og opgaver og sådan laboratoriearbejde, der faktisk, hvor man laver noget. Jeg synes, man skal vælge den, fordi at, det er ret spændende at lære om kroppen, hvis man er til det selvfølgelig. At du kan sige, at hvorfor kræft opstår, eller at de celler gør sådan og sådan for dem energi. Så jeg vil bare sige, det er spændende, og så er der det sociale niveau. Altså vi er lige klar at hygge os. Jeg tænker rigtig godt over det. Man skal ikke sådan, ikke tænke for meget over, hvem du skal i klasse med, men det betyder rigtig meget for dig. Mere tænke på, hvad du finder spændende, fordi det bliver hårdt.
sidste ende. Der kommer til at være mange lektier inden for det, så du skal være interesseret i det, du vælger. Gør, hvad I synes, der er spændende. Man kan jo selvfølgelig vælge valgfag, men altså vælg noget, som I synes er mega fedt. Ja, gå med mavefornemmelse.